hele vejen rundt. Tag det roligt. Ja? Liv, man holder den ikke i pelsen. Ja, nej, det gider vi ikke lige. Louis, pas nu på. Hallo, man. Kom ned og få noget at spise. Hva? Snup en mad på. Hallo, er der andre, der vil noget at spise? Nej. Jo. På sådan en ren cirkusplads. Inde i børnehaven? Ja. Inde i børnehaven. Åh, for fanden. Hunden og andre. Og der var campingvogn og husvogn og trailer med heste i og cirkustelt er de ved at rejse. De skal cirkus i morgen til. Men så har de... På børnehavens grund? Mm. Ja. Men så havde... De kom også ud til Nørre Nebel. Ja. Men så havde de ringet. De skulle først komme i dag, når de har sidste fest. Så de ringede i går og spurgte, om de ikke må komme til i dag og så lave workshop med børnene. Ja. Okay. Ja, så de har virkelig givet dem gas i dag. Ja. Det har da været vildt. Med cirkus. Spændende. Ja. Hallo. Ja. Anna, er du sulten? Ja. Det er godt, du har en Martin. Hva? Så er der en med løbetøj. Flad klapper. Det er onkel Martin, der selv er smurt. Hallo, hold nu lige op med posen. Det gør jeg også. Den tager den, man. Du er sindssygt. Om lige herovre. Hjemme så den. Jeg er færdig. Jeg er færdig. Jeg står her. Og den hopper op på dig. Den står overhovedet ikke. Vi vil rigtig gerne ride på nakken. Så får du gå lige. Nej. Nå, lad os gå videre så. Kom. Thank you.
Hvorfor skal du kravle ned lige nu? Se. Nu vil de gerne være med. Nu kan jeg ikke have det. Bare rolig, der er ikke nogen skat. Jamen, det er der. Nu er ikke meget skøj kato. Nej, ikke meget med det. Der er for du Martin! Ja. Nå! Sidder mormen i hånden. Louis, ryk dig lige. Ej, Silke. Du er sej. Du er sej. Du har prøvet lige andre, ikke? Den der, der skal huske. Jeg tager den igen. Hun prøver at... Ja. Det er en rundt i kommunen, men den er altså stukket af herude fra. Malu, hold lige på Silke. Ja, hun må ikke ryge rundt. Ej, ikke sådan. Kitty, oh, Kit Kat Kat, Miss.